til episode 3. Det er sidste episode, det her. Og der skal vi simpelthen bygge mit tag færdigt. Og vi skal også spille lidt. Og så lige nu tænker jeg, at vi skal blive færdige med taget hurtigt. Og så har jeg en mega god idé. Så bagefter, der skal jeg. Kan I gætte, hvad jeg skal lave? Et mega lækkert rum ovenpå. Og der er faktisk en, der hader mig virkelig meget. Og så hvis jeg kommer til at lave det her, så bliver han så glad for mig. Altså, det er jo helt vanvittigt. Så glad for mig, han vil blive. Altså, kan I forstå, hvor meget han hader mig lige nu, for jeg har et kedeligt hus? Synes I, at jeg har et kedeligt hus? Skriv det lige ned i kommentarerne. Skriv ja, nej, jeg ved det ikke. Kan I skrive? Og hvis I ikke har tænket, så skriv, jeg har ikke tænket. Eller hvis I heller ikke har, hvis I ikke har lyst til at sige det, så kan jeg også bare sige, jeg ved det ikke. Okay, fast man, jeg er dum til det her. Jeg er så dårlig til at lægge de her glas. Ham der hader mig herinde i Minecraft, han er verdensmester. Han vandt præmien, da vi skulle. Jeg kom på sidste plads. Jeg synes faktisk, det går meget dårligt lige nu. Prøv at se her. Okay, jeg tror lige, at jeg kunne placere den der. Så skulle det blive færdigt. Men ikke med det hele. Okay, det kan godt regne noget, men det er lige meget. Du kunne bare sænke hurtigt. Okay, fuck. Fuck, man, jeg er dum til det. Jeg hader seriøst, jeg er dum til. Så hvad er jeg dum til, altså? Det forstår jeg ikke rigtigt. Så jeg tænker, at jeg skal lave en dør i det dummeste sted. Jeg finder lige en dør. Der. Så putter jeg den hen. Så sætter jeg den der. Sådan der. Så kan jeg komme ud af en, og så skal jeg bare gå i gang med poolen heroppe, tænker jeg. Jeg tager mine dybe bassin. Jeg tænker, jeg ikke skal bruge mere af det der uld. Nu går jeg bare i gang med at lave poolen her. Og den skal være 2 blok op, tænker jeg. Og jeg får også lavet sådan et lille hyggeligt spag. Sådan et firkantet lille vildmarksbad. Der skal jeg også bruge. Jeg ved ikke om der er. Okay, der er brunt ud. Så spørgsmål. Okay, den skal være 1 meter. Sådan der, og så. Skriv lige, hvem hader mig nede. Og hvis I skriver hader, så ringer jeg til jeres mor og far.
Okay, så ringer min mor til jeres mor. Okay, bare glem det, jeg siger. Bare glem det. Men bare skriv noget i kommentarer, om I kan lide mig. Det er fuldstændig lige meget. Okay, jeg begynder at være ligesom voksen lige nu. Det er jeg bare overhovedet ikke. Jeg er ikke engang 21 år. Forstår I virkelig den? Okay, det var en dårlig joke, det der. Det var så meget en dårlig joke. Jeg skal stadigvæk bruge vand. Nu skal jeg herind. En på blok. Skal jeg finde uld. Jeg kan ikke huske. Jeg kan aldrig huske, hvor uld er. Uld. Ej, jeg har helt glemt. Lige før glemte jeg seriøst, hvad ulv. Ej, det er ligesom ulv. Næsten ulve. Ej, hvorfor sagde jeg ulve? Det bliver bare et lille hyggeligt spag, det her. Sådan der. Så skal jeg nå. Boblebad. Hul. Det var julen. Jeg tror, det var det for i dag. Vi ses i næste video.